stor fornøjelse at få lov at være her i aften og byde velkommen til denne her gospelkoncert. Det er, synes jeg, en helt fantastisk rejse, som Valgild og Hørve har været igennem det seneste år. Jeg husker, da jeg i 2010 startede som borgmester, der talte vi i byrådet om, at der var lidt mange indbrud i Hørve. Det var en udfordring. Der var nogle skræmmede bygninger. Der var masser af forretninger, der var lukket. Det så i det hele taget lidt sort ud, og når man talte om Valgild og Hørve, ja, så var det ikke den positive stemning og den positive tiltor, der kom frem den eneste gang. Det besluttede vi, det synes vi skulle prøve at gøre noget ved. Havde det nu været for 20 eller 30 år siden, så havde vi formodentlig gjort det, at vi havde hyret nogle konsulenter, som havde kommet og tegnet en masse ting og lavet en masse projekter. Så havde vi startet dem op, og så havde vi klappet låget i efter et år, så måske havde borgmesteren kommet ud og klippet en rød snor, så havde vi gået derfra og så sagt, nu har man alle vilkårene til at kunne arbejde og skabe sig noget selv. Sådan gjorde vi. Vi inviterede ind og sagde, vi har ikke de vise sten. Dem, der bor i Valgild og Hørveområdet, det er dem, der ved, hvor skolen trykker. Det er dem, der har idéerne. Det er dem, der skal have visionerne for deres by og deres lokalsamfund. Og vi havde en række rigtig gode møder, borgermøder, og en række rigtig gode processer blev sat i gang. Nogle af de processer, de førte til et medborgerhus. De har ført til en række projekter, som vi nu begynder at se blive rejst. Parken med udearealer, åbne udearealer. Ja, sågar butikkerne er jo begyndt at åbne i Hørve igen. Vi oplevede, at der har været stor opbakning, fantastisk stor opbakning for borgerne. Kommunen har kunne levere noget praktisk støtte. Kommunen også kunne levere nogle penge til nogle af projekterne. Staten har også været med, fordi de sådan set også synes, at det, vi havde gang i her, var rigtig vigtigt. Men det, der har været det allervigtigste, det har været den kraft, der er kommet fra jer som borgere i området. Det er jo jer, der har sagt, det er den her vej, vi går. Det er jo jer, der fylder medborgerhuset. Det er jer, der fylder ungehuset. Det er jer, der inviterer ind, når I synes, at nu er der kommet en masse nye flygtninger og byder dem velkommen. Det er jer, der inviterer til fællesmøde, og det er jer, som inviterer til gospelaften her i aften. Og ungehuset er jo lige nøjagtigt også en del af den proces, som blev startet dengang. Der var nogle unge med på det første borgermøde, kan jeg huske, som sagde, de blev spurgt, hvad synes I, der mangler i Hørve? Der mangler et sted, hvor vi kan gå hen og være. Det resulterede i, at vi fandt ud af, at vi havde da en bygning, den kunne man da godt bruge, og hvorfor ikke stille den til rådighed? Men det frivillige arbejde, som rigtig mange af jer leverer ved at være til stede, når der er åben i åben, det frivillige arbejde, der er stillet til rådighed her i aften, med op mod 40 frivillige, som hjælper omkring åbenhuset, det her arrangement, det er jo helt unikt og helt fantastisk. I dag i radioen har jeg ikke hørt andet om, end om, hvordan man rundt omkring i lokalsamfundet skal prøve at få borgere til at flytte til. Og der er alle mulige eksperter, der har givet idéer til, hvad man skal gøre med reklameslogans og reklamekampagner. Jeg tror, at det, der skaber forandring, det er den energi, som sidder her. Det er den energi, som I har vist. Nu tales der jo ikke længere om et Valgild og Hørve, hvor det går lidt ned ad bakke. Nu tales der om alle projekterne og hvordan det går og hvor godt det går. Nu tales der om medborgerhus og ungehus og parken og projekterne. Tales der om et aktivt miljø, det tror jeg medfører tilflyttere. Det medfører glade borgere, og det medfører også, at vi passer lidt bedre på hinanden og hinandens ting. Så jeg synes, vi har været på en helt fantastisk rejse. Jeg spurgte Søren, hvor mange der var sidste år, og han sagde, at der var omkring 130 til arrangementet sidste år. Det er jo tredje år, at det her gospelarrangement bliver holdt. I år der har vi rundet de 200. Og den fantastiske opbakning, I viser, betyder jo, at der kommer flere penge i kassen til ungehuset, til turene ind til barken, til nogle af alle de her aktiviteter, man kan lave. Det er, synes jeg, en fantastisk stor opbakning, I viser, og det er det, der er brug for. Lige om lidt, så skal Linda Andrews, hun skal optræde for os med sit kor. Og i år, så er det også sådan, at børnene fra både Valgild og Hørve skole og friskolen, er blevet inviteret ind og også har øvet sammen og skal være med i aften. Det er jo også et eksempel på, hvordan det her det udvider sig og det breder sig. Jeg vil godt have lov at sige en rigtig stor tak til alle de frivillige, der har været med her. Og jeg synes, at inden vi byder Linda ind, så synes jeg, at vi skal give dem en rigtig stor hånd for uden dem.
mennesker, vi er kommet for at blive inspireret og få lov at svømme hen. Det får vi lov til, når jeg nu byder velkommen til Linda Andrews og hendes gospelkor, og så tiger jeg stille, og så nyder vi resten af aftenen. Rigtig god fornøjelse. Thank you.
det er skønt at se en masse kendte ansigter. Det er næsten som at være hjemme. Vi har glædet os utrolig meget til at komme og holde et julekoncert. Og julen er noget helt særligt, og jeg håber, at når aftenen er slut, at vi alle sammen er kommet i julestemning. I hvert fald så er der flere sange, som jeg tror, I kender. Og vi håber, at I vil bruge det. Angels go.
mange tak. Jeg har fornøjelsen at have mit fantastiske kor med, og som jeg også stod på hjemmesiden og på annonceringen, så er det helt rigtigt. Det er et fantastisk kor. Det er nogle fantastiske dejlige mennesker, og det synger godt. Og her på klaver, der har vi vores dejlige, fantastiske pianist, Markus Lindell. Det næste nummer er faktisk, skal vi se, det er faktisk... Ja, lige præcis. Nogle gange så snyder jeg mig selv. Det er faktisk en sang af Handel, og den hedder And He Shall Purify. Og hvis I kender den originale, så kan jeg fortælle jer, at det er næsten den, vi laver. Den er lavet lidt mere rytmisk, og vi har tilføjet lidt ekstra. Så jeg håber, at I kan lide. Og vi har en solist på vej, der hedder Mikkel. He shall purify us.
synge. Det hedder Kima i klokker. Det kender I helt sikkert. Det får jeg jo ikke gøre. Men vi har også valgt, eller vi har tilladt os, at lige at til det lille smule gospel. Så vi skal have Therese og synge Kima i klokker. Too late before the king.
So to honor him, Karapapam, when we come. The ox and lamb.